Kort sagt, så er det ligesom en stor familie herude på Vestegnen. Alle tager godt af hinanden. Folk er rar og søde herude. Der er rigtig mange indvandrere og rigtig mange unge, som tilbage i tiden har lavet lidt ballade. Jeg var altid med på vognen og altid været frisk på lidt af hvert, fordi man havde et rigtig godt sammenhold. Det var bare sjovt det hele, også at spille fodbold. Det var det hele handlede om. Vi har jo en boldbane, en lille bur over ved en kiosk, som jeg brugte rigtig meget tid på, hvor vi spiller fodbold, og dem, der kunne lave det bedste tricks og så videre, så videre. Det er bare sådan nogle små ting, som betød utrolig meget for mig. Og de små minder, det gør, at man får lyst til at give den en ekstra skal for drengene, der er ishøj, som altid hæpper på en. Jeg er jo stadig den ishøj-dreng, som jeg var, og jeg ændrer mig ikke. Nu ved jeg, min far er rigtig god til at skubbe mig. Selvom jeg spiller en god kamp, så siger han med vilje, at jeg har spillet dårligt. Selvom jeg scorer eller laver en assist, så vil han altid finde fejl. Det kan man altid i fodbold. Det synes jeg er fedt, for tror jeg har fundet min fars gener med, at jeg aldrig stiller mig tilfreds. Hvis der er noget, jeg ikke kan få, så vil jeg have det. Jeg gør alt for at nå min mål. Om jeg skal løbe gennem en væg, så gør jeg det. Hvis jeg ikke tager fejl, kan jeg huske, at vi spillede en træningskamp ved Spaltræs Ishøj. Hvor jeg spillede mod Brøndby. Vi tabte så 7-4, men det var så mig, der scorede alle fire mål. Så kan jeg huske Johnny Maxø, han tog fat i min morfar og far og spurgte, om jeg ville komme ud til en prøvetræning. Det ville jeg rigtig gerne, fordi jeg rækker også der, når jeg kom til Brøndby. Når man endelig står der, så er der selvfølgelig også pres for tilskuerne. De vil jo hele tiden vinde, ligesom vi gerne vil. Så selvfølgelig, hvis det ikke lige går, som det skal, kan man godt blive råbt og buet af, men for mig har presset aldrig været et problem. Jeg har taget det som en ekstra motivation. Jeg kan godt lide, når fansene buer, men altid lige kan modbevise dem ved at lave en god aktion, eller bare fyre ind i manden, så de kan mærke, at man er der, og vise, at man vil bløde for den gule trøje. Så for mig har det ikke været noget pres. Jeg har brugt det som en motivation. Og det skyldes også den opvækst, jeg har fået. For mig betyder basen rigtig meget. Bare det at komme hjem til min familie, det er rigtig dejligt. Men af det sagt, så er jeg også klar til at udfordre mig selv som menneske. Og være selvstændig. Der er ingen tvivl om, at jeg har rigtig store ambitioner. Udgangspunktet for mig, det er, at jeg rigtig, rigtig gerne vil blive Brøndby. Jeg vil rigtig gerne have et mesterskab i hus, inden jeg tager ud. Brøndby, det er en vinderklub med vinderkultur. Vi stræber efter det bedste, og vi skal nok komme igen.